Daniel Olsen, i morgen er der pokalkamp ude på DS Arena, hvor FC Nordsjælland kigger forbi. Vi skal jo bare spille, som vi gjorde mod dem for halvanden uge siden. Ej, jeg tror ikke, at kampen kommer til at forløbe sig sådan. Det er selvfølgelig ønsketænkning, men jeg tror, det bliver en helt anden kamp. Og hvis man også skal huske fra sidste kamp, så var det også en hård kamp i første halvleg, og det handler om at tage dueller og være villig til at løbe efter dem, fordi de er rigtig gode på bolden, og det kommer vi nok også til at se i morgen. Så det kræver benhårdt arbejde, men må ikke, at vi har noget selvtillid for den kamp, som vi kan tage med. Hvor meget har den her 4-0-sejr fyldt i forberedelserne frem til morgendagens kamp? Jo, men det er jo klart, at vi gjorde rigtig mange gode ting i den kamp, og det er jo klart, at der har vi selvfølgelig kigget noget video på den, og hvad vi kan gøre ondt på dem. Men vi har stadig også stor respekt for den måde, de kan spille på, og det så vi også i Superligaen sidst, at de var rigtig dygtige mod AGF. Så det bliver en sindssygt svær kamp, men det giver også muligheder for nogle spillere at få lidt ekstra minutter i benene, og vi vil sindssygt gerne videre til kvartfinalen. Kan du prøve at uddybe lidt om, hvor vigtig den her kamp er for os? Jamen, det er sindssygt vigtigt. Nu kender jeg ikke helt historien i klubben, men hvis man kan komme til kvartfinalen, så tænker jeg, det er et rigtig godt resultat. Og det kunne være fedt at stadig være i pokalen, når vi kommer på den anden side af nytår. Og hvad skal lykkes for os, hvis vi skal gå videre i morgen? Jo, om lidt de samme ting som sidst. Vi skal kunne prøve at se, om vi ikke kan lukke ned for deres gode spil, ikke? Og de har fantastisk gode spillere. Nu ved vi jo selvfølgelig ikke, om de kommer til at bytte mange rundt. Men må ikke, de har nogle unge gutter, som alligevel kommer ind og er dygtige. Så det bliver en hård kamp for os, så vi skal prøve at lukke ned for dem. Og så skal vi prøve at se, om vi ikke kan reagere noget selv, og så selvfølgelig være rigtig skarp på standardsituationen. Det er jo det rimeligt tæt kampprogram, vi har lige nu, og det er kun 2 dage siden, vi sidst har spillet i Superligaen. Kan du sige lidt om, hvordan det har været i forberedelserne? Jo, men forberedelserne har jo selvfølgelig været på banen helt stille og roligt, og samle kræfter til alle mand, ikke? Så alle mand er klar stort set, så vi kommer til at stille et godt hold, som kan gå ud og vinde. Tak skal du have.